Du har arbejdet hårdt, så du fortjener det. Med Spotify Premium kan du springe over lige så mange sange, du har lyst til. Det er slut med at være begrænset til 6 i timen. Vælg sangen. Spring sangen over. Gør som du vil. Alt sammen med Premium. Har du lyst til at prøve det gratis i 30 dage? Klik på banneret for at få mere at vide.